What's up, cows? Welcome to Mount Your Friends, man. Shadow Hunter. Hello. Hello. Og vi spiller endelig et spil. Det er kun os to, der spiller, og... Nico, start. Har du øvet dig? Nej, ikke rigtigt. Okay. Fordi du er op mod mesteren. Tror på det? Ja, jeg tror på det. Okay. Yes. What the fuck? What? Nico! Din mand! Hvad er det? Hvad fuck? Skal jeg altså lige tage et screenshot af det der? Hvad fanden er det der? Det er jo kraftedeme flot, Nico. Jeg skulle tro, du var skabt til det her. Du ved godt, hvem der vinder, ikke? Ja, mig. Forkert. Igen. Det hvorfor ikke taget fat? De samme... Er det den eneste karakter, du har? Der er faktisk andre karakterer. Hvorfor fanden kommer de ikke frem? Ja, Nico, man kan godt se, du øvede dig. Ja, godt. Jeg sidder første gang. Ja, endelig kom en af mine andre mænd. Det er faktisk kun den eneste mand, jeg har. Hvad for noget? Den der? Ja. What the fuck? SD. Ja. SV. Hvordan kan vi komme ud af skrænten, Nico? Det må godt nok være en stærk kid, siden den ikke vælter. Ja. Nico, du ligner en eller anden klovn, der er leget med gennemsigtigt papir. Come on. Kom en anden karakter. Yes, B. D, mener jeg. Det er ikke slip, og vi her ikke kom. Nico, vi skal begynde at komme op af nu. Okay. Lad være stepdanse. Det er ikke det her cirkus, du er på lige nu. Eller, du er ikke på det her cirkus. Du er i virkeligheden på et eller andet cirkus. Der hedder Bobby Buzzinki's cirkus. Nico! Ja? Yeah. Din mand hedder Bobby Buzzinki. Hør da, Nico. Hør da. Og det er min sidste karakter. Han er sjov. Tak. Han er den eneste, der har normal kropsfarve. Min er slet ikke normal. Ingen af dine er normale. Og ingen. Du sagde ingen. Du har kun én. Det er ikke vant til. Kan du se, at jeg skilles til det her? Nej. Ved hvad? Nico, ved du, hvad du kan? Hvis du går ind på filerne til det her Mount Your Friends, så kan du sætte nogle hoveder og sådan nogle skins til. Det er derfor, du ser sådan der ud. Det er fordi, du ikke har noget customizing på. Men du kan downloade nogle customizing, ellers kan du selv lave din customizing. Okay. Har du tykkegummi i munden, eller bullshit eller et eller andet i munden lige nu? Nej, jeg ved nu, det hedder. Toffifee. En slikkepind. Slegepin. Ra! Líder! Okay. Det der, det var sådan første mænd på månen opførte sig. Okay, det gik ikke så godt. D. S. V. A. D. V. Hvor lang tid tror det her kommer til at tage? Før der er nogen, der taber det her. Ja. Jeg tror ikke, du skulle have sat så meget tid på. Fuck, jeg er ikke en edderkopspil. Jesus Christ. Endelig. Det er forkert. D. S. Ja. Nej, nej. D, S, W. Nå, Nico, hvad bliver det til? Harholdt Titels. Du er professionel til at flyve. Nå, skal jeg flyve? Ja. Okay. Okay. Nico! Nej! Nej! Nico! What? Du vandt. Ja. Okay, Nico. Nå, hvad? Gik du ud? Kom nu. Er du en server? Ja, ja. Jeg sværger, det er en server. Jeg pauser lige imens. Gør du? Ja. Ja, jeg har pauset. Ja. Jeg synes ikke rigtigt, du lægger noget med ud mere på din YouTube. Nej, det gør jeg ikke. Hvorfor ikke? Det ved jeg ikke. Jeg har allerede 9 subscribe, og okay, du har 15. Laver du søvn? Ja, jeg har inviteret dig. Så inviterer jeg dig igen. Jeg kan ikke joine, fordi at du... action nummer. Nå, så laver jeg bare en server. Ja, du laver bare en server. Fordi Steam står der bare og spiller action. Nej, ikke købling. Skal vi tage 1 minut, eller bare 40 sekunder? 1 minut. Nej, vi skal være hardcore. 40 sekunder, og så sæt en ven på storm. Storm. Okay. One-sided. Sådan der. Yes. Hardcore. Skal jeg starte? Sådan. Du starter. Nico, husk at starte optagelsen. Nå, hvad fanden laver du? Du har en god stilling. Det er ikke tid til at sige, hey og ho. Klassiske ged. Yeah. Yeah, je egocist. Asta eu got too lazy holy there. Hey. Okay. Nej. Det er jo husk det, det er hardcore, og har kun 25 sekunder at komme op. Klart ikke. Du taber allerede med din nummer 2, klik af. Dammit. Come on, S. Come on. Nico! Åh, jeg troede seriøst, du allerede tabte. Ups. Se. Professionelt. Oh god, nu fik du. Okay, alt sammen. Jeg tror lige Shadow Hunter har fået Ebola. Jeg får diarré. Okay, så har du fået Ebola og diarré, men du er ret nok til at spille det spil. Ja, jeg skal klare det her. Og nu, krig nu for bad. Krig nu for bad. Nico! Kan du komme op? Nej, kom nu! Yes. S. V. D. Yes. Jeg tror nok, jeg skal gøre sådan her. Klap dig på hatten. Okay. Her er den ego. Fuck, du er en edderkop. Klovne edderkop, der er lavet med gennemsigtigt papir. A. Og så klik W. Godt. Nu slipper du alle sammen og falder ned. Okay, det sker det ikke. Det er nederen. Damn it! D! Oh, come on! Rolig, jeg taber det ikke endnu. Okay. Mon, nej. Jeg forvirrer! Ja! De mand er forvirrende. Har 8-7 sekunder. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nej! Du skal ikke lide. Det var sjovt en gang til. Not found lobby. Goddammit, Nico. Hvorfor går du hele tiden ud af lobbyen? Undskyld. Øj. Kom så, Nico. Normal. Bare helt normal. Okay, bare start. Så er det helt normalt i titnæs. Ej, så fint. Så tog jeg den som bane igen. Det var nemt, jeg gjorde det for dig. Yes. Yeah. Sudden. Este tu convém mira. Altså, det og dobbelt, nej, det er ikke en akrobat, vel? Det er, det, spider. Så det er W, og så... Vent. Jeg skal gøre det svært for Ellie. Kan du ikke? Jeg tror jeg kunne tage det direkte der. Du kan ikke gøre det svært for mig, Nico. Du gør det svært for dig selv. Det er faktisk rigtigt. Når man prøver at gøre det svært for andre i det her spil, så gør man bare svært for sig selv. Det er seriøst. Prøv at se. Og nu grib fat. Klapper ham ind på, på æggeskallen. Øj. D-W-S-W. Og det D-A. Nej. Du skal ikke sætte alle dine ting på mit hoved. Racistisk. Ups. Ej, Ellie. Ja. Jeg glemte at sætte min mikrofon på min record. What? Ja. Jeg glemte at slå mikrofon til. Siger du ikke? Er du sikker? Ja. Du er ikke sikker. Kan jeg høre på dig? Jeg er sikker. Jeg tror, den ged kan bære det der. Han rører ikke engang geden. Og min mand, der ikke engang rører geden, rører kun de papirer. Hvordan ødelægger vi ikke? Ged, tænk hvis det her var i virkeligheden, hvor sjovt det ville være. Ja. Det nye olympiske lege. Er vi nået udkanten? Ja! Nej! Er du klar? Nej! Jeg er stak! Yay! Altså, Nico, enten så vinder jeg nu, eller så når du op. Seriøst. Ja. Øj, jeg vil forsøge alt hvad jeg kan. Du er bare stak. Ej, farvel. Klar? Hvad vil han så gøre her? Hvad sådan her? Nå, okay. Det er så lang håndgang. Oi, vi, Men vi snakker over Skype. Ja. Ej, så er det jo lige meget, så kan de godt høre mig. Ja. Jeg blev ved med at glemme det. Nå, skal vi slutte dagens episode? Ja. Okay. Tak fordi I så med. Tjek Shadow Gaming ud i Shadow Hunter ud i description. Ja, skriv hvad jeg skal spille som næste, og jeg siger ja.